Mit navn er Bjørn Petersen. Jeg er formand for boligselskabet AKB København. Jeg bor selv i en afdeling på Nørrebro, ude i Guldbergsgadekvarteret, tæt på krydset Jagtvej-Tagensvej. Vi har for nylig vedtaget en handleplan i AKB København, der rækker frem til 2020. Den er vi meget begejstrede for, fordi den lægger nogle retningslinjer for fremtiden og de visioner, vi har i AKB København. Det handler blandt andet om vores bæredygtighedsprofil, den gode service, og den skal være med til at holde huslejen i ave, samt sikre det gode arbejdsmiljø i vores afdelinger. Et af de fem punkter i handleplanen, det drejer sig om fælles indkøb. Hidtil har det jo været sådan, at de enkelte afdelinger de købte ind hver for sig i små mængder, og derfor kunne man ikke opnå nogen rabatter. Og ofte kom afdelingerne til at betale forskellige priser for den samme vare. Og det har også betydet, at det kunne svinge med hensyn til de krav, vi normalt stiller fra AKB København til varerne. Når vi nu får lavet et fælles indkøb, så bliver der mulighed for at opnå nogle store rabatter, og det er til glæde for beboerne at holde huslejen nede. Endvidere kan vi sikre de krav, vi stiller, blandt andet på bæredygtighedsområdet til produkterne og hele taget i kvaliteten af produkterne, når vi køber ind på den måde. Og i hver af de nye serviceområder, der senere kommer, der bliver der så en af medarbejderne, der bliver indkøbsansvarlig, som har en særlig indsigt i, hvordan man køber ind og hvordan man opnår rabatterne. Baggrunden for handleplanen er, at vi fik et krav fra regeringen om, at vi i den almene sektor skal spare 8,2% på driftsudgifterne frem til 2020. Og det betyder for AKB København, at vi skal spare knap 23 millioner kroner på driftsudgifterne. Vi sagde så, hvordan gør vi det bedst, at det ikke bare bliver en række nedskæringer, for eksempel med afskedelse af personale. Og da vi har et udstrakt beboerdemokrati i AKB København, så indkaldte vi til en række temaaftener og en strategidag for at få input ude fra afdelingerne, fra afdelingsbestyrelserne. Og det gav sig så udslag i det forslag, der kom til handleplanen. Vi inddrog også medarbejderne, for det er vigtigt, at medarbejderne var med. Og det vores formål var, at vi bevarer den gode service, som vi selv synes, vi har i AKB København.